Hej, Stenbuk! Så blev det november måned, og jeg er sikker på, at du er rigtig spændt på, hvad det er for nogle kort, jeg har trukket til dig. Inden vi går i gang, så vil jeg starte med at sige, at det her er en generel læsning. Og for at få budskaber kun til dig, så vil det kræve en privat læsning. Så skal du klikke ned i hjørnet og sende mig en besked, og så finder vi ud af det. Den her læsning, det er til Stenbuk, Sol, Måne og Ascendant. Og jeg vil altid anbefale dig at se både din månetegn, soltegn og dit ascendanttegn. For nogle måneder resonerer de altså bedre til dig. Når det så er sagt, så vil jeg gerne sige tusind tak, fordi her i oktober måned har jeg haft ikke mindre end 21.000 besøgende. Meget overvældende, når jeg ikke engang har været i luften et år endnu. Jeg har årsdag her på kanalen den 1. december, så jeg er meget spændt på, hvad jeg finder på af ballade, fordi det skal i hvert fald fejres. Så måske jeg skal ud og låne et nissekostyme til en ny liveudsendelse, hvem ved. I den her måned har jeg valgt at gøre det lidt anderledes. Jeg har for lang tid siden købt nogle tarotkort, og det er dem her. Green Witch Tarot. Jeg har aldrig brugt den før, så det er min jomfrutur i dag. Og derfor kan det godt være, at jeg er lidt længere tid omkring budskaberne. Så er det i hvert fald sagt. Normalt der læser jeg heller ikke kortene på hovedet, fordi jeg får altid at vide, om kortet er positivt eller negativt, hvor du står i forhold til kortene. Men bare lige for at gøre noget anderledes end det, jeg plejer, så læser jeg dem altså i dag på kortet, på hovedet, når det er sådan, der kommer kort på hovedet. Når det så er sagt, så har jeg selvfølgelig brugt de famøse krystalengle fra Doreen Ritual, som jeg plejer at bruge i slutningen af oplægget. Du har fået kort fra Livets Visdom, og så har vi altså også lige taget hul på Gyldne Drømme, fordi at de er simpelthen så smukke, så det var altså på tide, jeg også fik brugt dem. Men lad os se at komme i gang, for det er jo en enorm spændende måned for dig, kære Stenbuk. Det starter altså med, at du har The High Priestess på hovedet, og hvis jeg lige drejer den om en omgang, så du bedre kan se det. The High Priestess handler om at stole på sig selv, om at stole på sin mavefornemmelse og regne med sig selv. For både mænd og kvinder handler det om at stole på sine feminine sider. Og når jeg siger feminine sider, så er det primært de følelsesmæssige sider, de moderlige sider i os mennesker. Så der er altså nogle blokeringer, der er altså noget, hvor du ikke helt vil være ved, hvordan du har det. Når det så er sagt, altså du har nogle fantastiske kort, det vil jeg bare lige starte med at sige. Det kan godt være, at jeg starter lidt hårdt, men du har virkelig nogle fantastiske kort. Fordi det næste kort, du har fået, det er stjernen, The Star. Prøv lige at se en lækkerhed på himlen der. Og den her fe er ved at tappe noget. Nu tabte jeg kortet. Er ved at tappe noget vand. Og vand, det er følelser. Så der er altså, du er altså ved at åbne op for nogle sluser, som du ikke anede, du havde. Og det beriger dig i den grad. Og det giver dig en masse overflod ind i dit liv. Så november måned bliver virkelig spirende og bliver virkelig konstruktiv og fantastisk, men det er også på tide, fordi jeg ved, I har haft det svært derude den sidste lange stykke tid, og jeg har endda fået beskeder i min inbox, om ikke godt, at jeg er sød at trække nogle gode kort til jer, og nu kommer de endelig. Så ved, at nu begynder der altså en ny tid for jer. Der kommer lys over land, og når vi ser et stjerneskud, så må vi ønske, når vi ser stjernen i tarotkort, så må vi ønske, og hvad du ønsker, skal du få. Så hvad er det, du ønsker dig? Er det et nyt arbejde? Er det kærligheden? Er det at være i balance med dig selv?
Er det at få en større vennekreds? Eller hvad er det? Hvad er det, du ønsker dig allermest? Men tænk dig om, fordi du har kun ét ønske. Så når du har brugt det, så kan du ikke gå tilbage og få det byttet, fordi du ikke tænkte stort nok. Så sørg for at tænke vidt, sørg for at tænke bredt, og sørg for, at det virkelig er noget, du i den grad ønsker, så du kan få den her jordforbindelse, så du igen kan få følelserne i balance. Var det ikke det, jeg sagde? Det er fantastiske kort. Når det så er sagt, så har du altså lidt udfordringer med den her nye begyndelse. Sværenes S kommer med en ny begyndelse, men fordi at kortet ligger på hovedet, jeg kan lige vende om, så du bedre kan se det, fordi det er på hovedet, så er det altså en udfordring for dig. Det er svært for dig at påbegynde den her nye begyndelse. Du har modstand på, men hvorfor har du så meget modstand, når du har så meget glæde og lykke indeni? Er det i virkeligheden, handler den her modstand i virkeligheden om, at du ikke stoler på dig selv og din egen mavefornemmelse? Men du er så vis, så stol nu lidt mere på dig selv og giv dig selv lidt mere anerkendelse og lidt mere kredit, end du gør på nuværende tidspunkt. Den her mus vil gerne ud og flyve, men den er altså også bange for at slippe sig selv fri. Vi har blomster. Blomsterne og blomster er er min version af selvudvikling. Så du har altså modstand på den her selvudvikling. Spørg dig selv, hvorfor? Hvorfor har du den her modstand? Og hvad kan du gøre anderledes for ligesom at åbne op for den her selvudvikling? Og åbne op for den her nye begyndelse? Fordi en ny begyndelse, det kommer der uanset om du vil eller ej. Og det er en god ny begyndelse. Det er en fantastisk ny begyndelse. Men du er nødt til at træffe et valg. Du er nødt til at finde ud af, hvad er det, du vil. Vi har to mønter, og to mønter handler om at overveje sine muligheder. Han står, så kigger han på den ene mønt, og så kigger han på den anden mønt. Så du tænker over livet, og du undrer dig over, skal jeg nu gøre det her? Eller skal jeg nu gøre det her? Og hvad er det bedste for mig, og hvilken retning vil jeg gå? Men du er på den rigtige vej. Du er på den rigtige vej. Du skal bare fortsætte med det, du allerede gør. Men du skal altså træffe den her beslutning. Vi har i øvrigt de mørke tanker heroppe bagved. Så stol nu lidt på dig selv. Væk med det der tankemylder der. Så har du fået 6 mønter. Seks mønter ser sådan her ud. Og det handler altså om, at du har nogle beundrere. Det er dig, der står lige her i den blå kjole. Blå er jo et symbol på visdom. Og der er altså en, der rækker en buket blomster, tror jeg det er. Og så hvad er det ham der? Det er terninger. Manden her, han har terninger i hånden. Jeg ved ikke, om du kan se det. Nej. Jeg tror ikke, du kan se det, men han har altså terninger i hånden, så han er altså klar til at tage en chance, men han har den bag på ryggen. Så der er altså nogen, der gerne vil tilbyde dig noget. Han tilbyder dig godt nok en tom hånd, men ved, at han har altså mere at byde på, end det, han giver udtryk for. Så der er altså nogen, der, altså, der er i den grad, du er i den grad populær. Du er i den grad en, som folk de kommer til, fordi de føler sig draget af dig, og fordi de har lyst til at være en del i dit liv. Men der er altså også en, der virkelig beundrer dig, som har nogle terninger. Og når man kaster terningen, så tager man altså en chance, og han er klar til at tage en chance på dig, med dig. Så tøv ikke, uanset om det er dig, der er den her mand, der skal tage den her chance, eller om det er dig, der er kvinden, som modtager den her chance, så er der altså en ny begyndelse på kærlighed, på et nyt venskab, på en ny et nyt arbejdsprojekt. Det behøver altså ikke at være kærlighed, selvom at der er muligheder for det. Nu er det mønter, og mønter plejer som oftest at handle om vores helbred og om vores økonomi. Men jeg ser altså for nogen, der handler det her kort i den grad om kærlighed. Når det så er sagt, så har du fået The World Tree Court.
Vi kan også næsten kalde det Edens træ. Prøv lige at se, hvor stærkt og smukt det er. Vi har slangen hernede ved roden, og den her slange, den snor sig altså om det her træ, men et træ kan ikke blive kvalt, så uanset hvor meget negativitet der er i dit liv, uanset hvor energisugende folk er i dit nærvær, så er du bare stor og stærk, og du har de her stærke rødder, der virkelig, fordi du er så grounded her i november måned. Det kører bare for dig. Du svinger vingerne og flyver derudad, fordi du har så meget at byde på, og du stoler i den grad på dig selv, når vi kommer til slutningen af november. The World kortet handler altså om at afslutte cykluser. Så den her svære periode, hvor du ikke rigtig har stol på dig selv, det kommer altså til at vende i løbet af november måned. Du kommer til at blive meget mere selvsikker og viljestærk i november. Og som om det ikke var godt nok i forvejen, så har dit bundkort, det er Harvest. Og Harvest er også det kort, som vi kalder Judgment-kortet. Dommedag. Og prøv lige at se alle de her lækkerier. Så nu begynder livet altså virkelig at give pote. Du har knoklet i den grad for at få den her groundedhed, for at få den her jordbundethed, for at blomstre og for at spire på den måde, som du gør på nuværende tidspunkt, og det betaler sig nu. Jeg vil også sige, at sidder du derude og har en drøm om at blive gravid, eller få barn med din partner, så er det altså virkelig nu, at der skal svides og gøres, skulle jeg til at sige, uden at komme med for mange detaljer. Men der er virkelig, der burde være held i sprøjten i den her måned for dig. Og så har vi altså det store hus i baggrunden, og når jeg ser huse symboliserer os selv, så du er meget rummelig, du har større tanker omkring dig selv, du har mere selvværd, og du stoler i den grad på dig selv. Jeg vil også sige, at jeg kan ikke lade være med at sige, at for nogen, der begynder, for nogen vil du altså begynde at blive mere fokuseret på økologi. Jeg ved ikke, hvorfor jeg siger det her, men det er altså bare det, der springer ind i mit hoved, at du bliver mere økologisk her i november måned og får meget mere fokus på, hvad du spiser, hvad du handler og hvad du ligesom kommer i din indkøbskurv. Det var meget specifikt, men sådan er det nogle gange med mig. Lad os skynde os videre til det næste kort. Der har du fået 33, som er nøglen. Og nøglen handler om at åbne mulighederne for den her ring, der er inde i buret. Så måske du har fundet nøglen til glæden, til den nye begyndelse, til den her groundedhed. Måske at din bedre halvdel er faldet på knæ, og I rent faktisk skal giftes, fordi vi har altså en ring herinde bagved. Vi har altså også nærmest som om, at den her nøgle, den peger op mod universet, for nogle af jer, der vil det altså være mere forbundet med universet i november måned. 18 handler om hunden. Hunden, som er menneskets bedste ven, så du er enormt tillidsfuld over for din omgangskreds her i november måned. Og du er altså i den grad pålidelig til at stole på. Lidt som en hund, man har lyst til at nusse på kinden.
du føler dig måske ikke nødvendigvis sådan, fordi vi har 43, som er labyrinten. Og når man er i en labyrint, så kan man altså godt føle sig lidt forvirret, og føle som om, at man rammer panden mod en mur. Men ved, at du er på rette vej. Du skal bare stole på dig selv. Og bare det er nogle gange svært nok i sig selv. Jeg har selvfølgelig også trukket nogle hjælpekort til dig. Og du har fået påfuglen, hæv dine standarder. Så hele det her med at tænke store tanker om dig selv, og du selv begrænser dig i din egen udvikling. Stol på dig selv, flyd med strømmen. Og lad tingene ske. Så lad være med at have så meget modgang. Lad være med at have så meget modgang på den her nye begyndelse, som altså begynder her i november måned. Ja, og selvfølgelig har du fået nye begyndelser. Begynd dit nye liv. Så se du bare komme i gang. Vi har fuglen Fønix. Fuglen Fønix handler om den her genopstandelse. Så du har altså fisket tavlen ren for at få glæden ind i dit liv. Lederskab handler om, at du skal tage lederskab i dit liv. Sæt dine mål, og sæt dine mål højt, fordi du kan lykkes med alt, hvad du ønsker. Du skal bare tro på dig selv. Dragen, opdag dit mod. Her i november måned bliver du mere opmærksom på, hvor modig du er, og det her med at ture tage nye chancer og gøre noget andet end det, du plejer at gøre. Og så har du fået konfrontation, vælg din kampe med omhu. Så der er altså også nogle ting, som hvor du vælger at sige, jamen normalt vil jeg diskutere over det her, men nu lader jeg det ligge, fordi det er ikke min kamp. Det lader jeg nogle andre om. Så vælg din kampe med omhud. Og så er der det sidste kort, og det er selvfølgelig, hvilken krystal, der kan hjælpe dig her i november måned. Og du har fået rav. Giv det til Gud. Tag en dyb indånding, når du puster ud. Skal du slippe denne situation og give den til Gud, som vil hjælpe dig med healing og svar. Ja, sikke nogle fantastiske kort. Det var, hvad jeg havde til dig i denne omgang. Jeg håber, at du får en helt igennem fantastisk november måned. Vi ses igen i december til endnu en læsning og til et års fødselsdag her på siden. Smid mig en besked, hvis du ønsker en læsning. Del, like eller kommenter inde i mit opslag. Jeg bliver så glad for hver en kommentar, der kommer. Og så må du have en helt fantastisk november måned. Hej hej!